Vores vigtigste opgave her i People and Culture, jamen det er at drive en arbejdsplads, som er engagerende for vores medarbejdere i hverdagen. Og det vil sige, at Pension Danmark skal være et sted, hvor man trives, hvor man har mulighed for at udvikle sig, og hvor man også oplever det som meningsfuldt at lægge sin arbejdstid, fordi man er med til at gøre en forskel for vores mange medlemmer. Og vi har først og fremmest fokus på at skabe nogle attraktive rammer, vi har fokus på ledelse og på at facilitere udviklingen, og så har vi selvfølgelig fokus på at drive en kultur, som understøtter det samarbejde, vi har herinde i hverdagen. Og det, som jeg synes er særlig spændende ved at arbejde med People and Culture i Pension Danmark, det er, at vi har utrolig mange forskellige typer af fagligheder repræsenteret. Og selvom vi måske har et forskelligt fokus i hverdagen, jamen så arbejder vi alle sammen for at gøre en forskel for vores medlemmer. Og det gælder sådan set uanset om man er ansat som fysioterapeut, om man er porteføljemanager, eller om man for eksempel er specialist inden for AI-området.